Kan fjordhesten gå dressur? Ja, det kan den. Vi vil nu præsentere jer for 3 ekvipager, der kan det der med dressur. Så helt oprindeligt var fjordhesten den norske fjeldbondes trofaste hjælper oppe i fjellene. Det var en robust, en nøjsom hest. I begyndelsen af 1900-tallet importerede vi den her til Danmark, og indtil traktoren overtog, var det husmandens hjælper i lyst og nød. Den skulle ikke have så meget at spise, og den hjalp bare hele tiden. Gennem intensiv avlsarbejde er det uden indblanding af andre racer lykkedes nu at skabe en brugshest, som den vi ser her på banen. Det er en moderne sportshest, der går fra den lille, tætte, jordnære til en højtstillet, absolut velgående hest. Jeg vil præsentere jer for de 3 ekipager, som her demonstrerer udviklingen, og der er her tale om 3 heste med fuld stamtavle, som alle går LA. Med hvid hjelmfarve har vi Christina Djernes. Undskyld, gul hjelmfarve. Nu vil jeg få det rigtigt. Christina rider på en hest, der hedder Florian Skovå. Han er 12 år gammel, og han har gået FB 0-62%. I midten har vi en hoppe, der hedder Phoenix Elsa. Den rides af Ida Christiansen, som stadigvæk er juniorrytter. Ida blev sidste år Danmarksmester for dressur for fjordhestene. Elsa er på nuværende tidspunkt B-pony i dressur, og det er et kvalitetsmærke. Det vil sige, at hun begynder at gå de sværeste dressurklasser for pony. Med hvid hjelmfarve, der har vi Karina Simonsen på Unik Frølunde. Det er en 9-årig valak, og han er også startet LA5. Vi vil gerne vise jer et nyt system. Alle kender synkron svømning. Det I nu ser er synkron ridning. De 3 ekipager rider et nogenlunde identisk program, dog tilpasset hestens udvikling inden for dressuren. Der er heller ikke korte på det. Der er der også en valg. Så hvem havde troet, den lille tætte klovhest en dag skulle gå i den store ring ved Roskilde Dyrskue og lave både bagpartsvendinger, galopchangementer og sidetraversader. En dreven avler sagde til mig i går, i gamle dage kunne alle køre med fjordhesten, det kan de skutte mere. Nej, til gengæld har vi i dag fjordheste, der går M-klasser i dressur. Så vi er nok nødt til at erkende, at tiden har vi fulgt med og skabt en moderne sportshest. Selvom vi her ser ypperlig dressur, og det er der absolut tale om, så er det fortsat en alsidig hest, vi arbejder med. Vi har stadigvæk fjordhesten inden for ridesport, vi har den inden for køresport. Man ser den fra så vidt spændende regler som fra western til distance over pony games og handicapridning. Nej, ja, det bliver fedt. De er ikke lange, mændene er ikke lange. Deres hesteste mænd er ikke lange, de bliver klippet. Det gør nok til. Jeg skal væk gå hjem og prøve på det. Nej. Jeg tror, at de nok det gik jo meget. Bare så
Tager du begge blomster?